dig igen, og velkommen til vores ugentlige rundtur i regionen. Så skal vi igen ud og se på kunst og kultur. Denne gang skal vi se, hvad vi skal opleve hen over sommeren. Og vi lægger ud her i midt i København på Statens Museum for Kunst, fordi der er en ny udstilling, der hedder Barok. Det er utroligt, de kan huse det derinde. Der er jo ud over de store faste gallerier, så er der altså hele tiden nye udstillinger. Der er stadigvæk Carl Bloch, som vi har dækket før herovre. Fantastisk udstilling, og nu er der så fået en ny en på, der hedder Barok. Hvad det går ud på, det skal vi nok blive meget klogere på. Ja. Kan du ikke lige kort fortælle mig om udstillingen, hvis nu man ikke ved særlig meget om kunst? Men barok har man da hørt om osv. Hvad er det, der er så unik ved barokken? Jamen for mig er det det, at malerne vil ud over rampen, ud til os, der er herude i virkelighedens verden og ser på maleriet. Vi bliver draget ind på alle mulige måder i det der i den der scene, der foregår derinde bagved lærredet og bliver nødt til at tage stilling og bliver nødt til at blive forført både følelsesmæssigt og vi bliver også altid belært. Der er altid en eller anden moraletik eller et eller andet budskab i maleriet, ja, som maleren vil have os til at forstå og opleve. Så det er altså helt i orden, man går hen og kigger på det. Og så først så synes man, om det er jo som det billede bag ved dig, der sidder en flok mænd omkring et bord, og der er barn, der leger nede. Og så når man begynder at kigge, så dukker der sådan nye ting op i billedet. Ja. Så man så begynder, hvorfor det? Og så, hvorfor er drengen der? Hvorfor ligger der de der ting på bordet bagved? Og så videre. Ja. Det er simpelthen meningen med en billede. Ja. Det skal gøre folk nysgerrige. Ja, der er mange lag og mange muligheder for fortolkning. Der er altid et eller andet metaforisk lag i barokkens billeder. Altså, det vil sige, de maler måske en sæbeboble, men det handler faktisk om noget helt andet. De vil fortælle noget om livet her på jorden, det er hurtigt overstået osv. Okay, godt. Så det kan man sige, det er ligesom hvad essensen er med barokken. Nu nævnte du undervejs igennem blandt andet noget med malerier, der faktisk ikke rigtig har set dagens lys i mange, mange år. Ja. Hvordan har det været at støde på dem, og så lige pludselig det er som at få en guldhorn nu, ikke? Jo, altså man kan sige, mange, altså det er så små 20 malerier, vi kan præsentere her på publikum for første gang i mange generationer. Mange af dem vidste man godt var der, og mange af dem har været. Men der er enkelte, som vi har kunne tilskrive til nye mestre og sådan ligesom få frem i lyset som perler og nye highlights i samlingen, ja. Okay. Hvordan er det? Hvad skal man sige? Er der overhovedet nogle sådan danske barokmalere, altså, ja, der altså, virkelig gør det godt eller hvad? Eller vi er det udlandet? En dansk maler med. Ja. Han var kom stammet fra Holland, men okay, ligesom bosat sig. Vi kan kalde ham dansker. Ja. Vi kan kalde Carl van Mander en dansk kunstner. Carl van Mander den tredje, som arbejdede som hofmaler for Christian 4. og derefter for Frederik den 3. Okay, godt. Hvis du sådan lige skal give mig sådan et rigtig godt argument til familien, der sidder derude. Det kan godt være, parret, man skal en tur til København, og så skal man der rundt og kigge lidt derind og se noget kunst. Og der er jo mange, man kan jo ikke glemme, resten af huset har også en masse dejlige udstillinger. Ja. Men hvis man kommer sådan, hvad skal man få ind med barokken? Ja, altså det er fordi, 1600-tallet, altså barokkens århundrede, det ligner lidt vores egen tid på den måde, at der er så meget forandring, der er så meget opbrud, og altså livet kører bare derudad. Og det var lidt det samme i barokken, der skete rigtig mange ting, og mange af de, altså videnskaber og så videre, der blev grundlagt i barokken. Altså, man kan sige, at barokken er starten, på mange måder starten på vores egen tid. Okay. Og derfor er det også, men også bare fordi, at udstillingen er enormt flot iscenesat, og der er musik, og det er sådan en total oplevelse at komme herind. Ja. Også fordi malerierne og kunstværkerne i sig selv er så fantastisk malet. Sådan. Altså, de kunne jo deres håndværk. Samtidig var de også meget
godt klædt på rent intellektuelt. Ja. Så det er sådan et, det spiller bare det hele okay. sammen. Godt. Der er valuta for pengene, kan man sige. Godt. Jamen endnu en gang tillykke med udstillingen. Tak. Under turen rundt her på den nye udstilling Hovre Barok, der hører vi meget omkring, når mange af malerierne har jo ligget hengemt i lager rundt omkring. Og det er jo ikke bare lige at tage snit og rulle det ud og lige rense det med en blød klud og så hænge det op på væggen. Men der er en meget stor proces, der skal til. Det er der, og det er jo meget forskelligt fra maleri til maleri, hvad det har været udsat for i tiden. De har jo levet et langt liv, de her værker, og som du selv siger, så har mange af dem haft et liv gemt væk på magasiner eller hængt på slotte og andre steder. Og de har også været igennem mange forskellige forhold gennem tiden. Ja. De har måske hængt i omgivelser, der ikke har været super gode for værker, som vi ser det i dag. Og har også været igennem mange restaureringer gennem tiden. Så når vi finder sådan nogle værker frem i dag, som ikke har været vist i rigtig, rigtig mange år, så kan der være rigtig mange problemer, som vi skal forholde os til. Mm. Både strukturelle og æstetiske problemer. Og det kan både være i form af buler og revner. Det kan også være fernis, det her sidste transparente harpikslag, man lagde på, for at mætte farven og få den her dybdevirkning. Okay. Den bliver gul med tiden. Det vil sige, når vi ser på de her værker, så ser vi farverne gennem et gult filter, som jo ændrer den optiske virkning og gør, at farverne slet ikke fremstår, som de gjorde oprindeligt. Okay. Så noget af det, vi gør, er blandt andet at rense denne her guldnet fernis af og lægge en ny transparent fernis på. Så man igen kan opleve farverne, ikke fuldstændig som de var oprindeligt, men trods alt tættere på kunstnerens intention. Men det må også være en fantastisk oplevelse at selv se, når man begynder at arbejde med det, så kommer farverne bare. Det er det. Det er altid, og det bliver man ved med at blive overrasket over, selvom man har siddet mange gange med de her værker, at den forskel, det kan gøre. Ja. Ja. Det er, jeg fornemmer næsten, det er ikke sådan noget, man lige ordner på en eftermiddag. Nej, det er det bestemt ikke. Og igen, det er jo forskelligt. Nogle værker kræver mindre behandling, andre har krævet rigtig meget behandling, og nogle af de store værker i udstillingen har taget jo et år eller mere at restaurere, fordi det er så stor en overflade. Okay. Og man tager jo en lille bid af gangen. Også fordi man, hver gang man bevæger sig fra et farvelag, en farve til en anden, så kan det være, at der er en anden opløselighed på spil, så man skal hele tiden bevæge sig forsigtigt. Så det er noget, man sådan set, altså det er ikke bare en person, der tager volumen og starter, men man drøfter det. Og man drøfter det er ligesom en stor operation, hjerteoperation, hvor man har et team, der kommer med gode ideer. Vi undersøger værkerne grundigt, visuelt, inden vi overhovedet går i gang. Vi laver analyser, vi laver vores fotograf, laver analytiske optagelser, røntgen, IR, UV, så vi får en god viden om værkets beskaffenhed. Okay. Vi kan tage små bitte prøver ud og lave kemiske analyser, finde ud af, hvad det er for nogle pigmenter, vi har med at gøre. Okay. Og på baggrund af det laver vi selvfølgelig en masse test med forskellige opløsningsmidler for at finde det rette. Ja. For man har jo ikke lyst til at komme til at tage noget, der er for... Og meddele desværre, så mangler alt malingen på. Præcis, Okay. Men kan man komme ud for noget, hvor man sådan i den proces opdager det, og så siger, det kan vi simpelthen ikke gøre. Altså det står ikke til at redde, eller det er så for gangen, at der er ikke noget at gøre, eller hvad, eller... Altså det der skal meget til, før man opgiver, ikke? Ja, det vil jeg sige, det skal der. Man kan jo altid gøre noget og gøre meget, men selvfølgelig er der også nogle gange nogle kompromiser, man må indgå. Og et værk kan jo være så skadet, at der er ting, der kan være svære at skjule, kan man sige. Men altså, vi arbejder jo ud fra den idé om, at man skal kunne se værket uden at blive
forstyrret. Man skal kunne aflæse motivet, men det er ikke sådan, at det, vi laver, behøver nødvendigvis at være fuldstændig usynligt. Altså, man må godt kunne, når man går helt tæt på, at fagperson kunne se, hvor vi har været. Man kan se det. Dokumenterer jo alt i dag, og det er jo det, man ikke gjorde tidligere. Så vi sidder jo også tit med værker, hvor vi faktisk ikke helt ved, hvad der er blevet gjort, fordi man har ikke haft tradition for at skrive det ned. Okay. I dag, der skriver vi der alt. Der er lange afhandlinger med eneste billeder. Der er lange rapporter om, hvad vi tilsætter og... Kommer, er I så også kommet ud fra, hvor ligesom, der ligger noget i et lag nede, hvor man hører nogle gange om, at en kunstner har malet, og så er det blevet malet om på med noget andet. Så er der lige pludselig et værk, der dukker op. Altså, det kan man jo ikke rigtig, så må man tage stilling. Hvad gør vi? Hvor er vi det øverste lag? Eller? At det sker jo indimellem. Det er jo ikke det, noget, der sker hver dag, så det er jo til sjældenheder. Ja, det gør det. Men vi oplever nogle gange, at et maleri måske er blevet genbrugt, og så er blevet malet over af en anden kunstner. Okay. Eller vi oplever, at kunstneren selv har lavet nogle ændringer undervejs. Men det er ikke noget, vi typisk overvejer at tage det øverste lag af. Fordi det er jo, kan man sige, ikke noget, der var meningen, vi nogensinde skulle opdage. Det er jo kun fordi, vi har de analysemetoder, vi har, at vi så kan se ind i processen. Men der er jo nogen grund til, at man ikke kan være så heller ked af det selv, så er det også synd. Og det er en del af værkets historie, og så dokumenterer vi det og formidler det, når det giver mening og har det med i vores dokumentation. Ja. Men altså, som du siger, det kan jo tage år. Det kan godt tage et år med sådan et der, så, det kan men det er meget tilfredsstillende arbejde, når man så er færdig. Ikke? Jo, det er det. Og så ser der siger, sådan. Det er det. Det er fantastisk at få lov også, at værket kommer til sin ret igen, kan man sige. Ikke? Men hvordan, det, når så I er færdige, og det står tilbage til mere eller mindre, som det var, så, er der så i dag andre måder at gemme det for eftertiden, ikke? Man står i samme situation igen om 300 år, eller hvad? Eller er det bare tidens sand, som med næste generation? Selvfølgelig vil der ske noget hen ad vejen, men vi er blevet meget mere bevidste om i dag at bruge materialer, som er mere langtidsholdbare, og som ikke ændrer sig over tid lige så hurtigt, som de restaureringsmaterialer, man har brugt tidligere, har gjort. Så vi bruger materialer, der er udviklet til at restaurere og konservere med, så det gerne skulle holde i mange år. Noget andet er jo, at vi er meget bevidste om at leve op til de rette klimakrav, som værker skal opbevares i. Og det handler jo bestemt om lyspåvirkning, lysniveauer, men også fugtighed og så videre, som har en stor betydning for, hvordan værker ældes. Og det var der ikke i sin tid, da det hængte på et slot eller andet, hvor der var madås og røg for kaminer og... og alt muligt røgelse. Ja. Så, og det er jo også meget det, vi renser af i dag, når vi har værker, som har været gemt væk så længe, så det er jo snavs. Så det er tidens tand, simpelthen. Hvad med sådan noget, som rammer? Nogle mærker jo ikke rammer og sådan noget der. I så også ude og skal vurdere, hvad rammen skal sidde i, eller det konservator eller et andet sted i huset? Eller? Det er primært kunsthistorikerne, den viden omkring, hvilke rammer passer til de her værker, ikke? Og så få dem lavet, så de historisk ser ud, som de skal til det pågældende værk. Og der er masser af arbejde til jer. Det er ikke det er sådan, så er vi færdige. Nej, der er masser af arbejde til os. Ja. Sådan skal det være. Ja. Godt. Tusind tak for snakken. Selv tak. Fordi det er noget af det, som man kan sige, det sådan ligger lidt mere anonymt bagved. Men det er jo det, der er med til at bære, at vi kan gå ind og se værkerne, der står i dag. Præcis. Fuldstændig som om, at man tænker, det er jo mindst, det er jo nyt. Ja. Men i virkeligheden, så er det jer, der er med til at give os de fornøjelser. Tak skal du have. Selv tak. Så ved vi, hvad det er for noget, det der barok. Nu skal vi videre. Vi skal en tur til... Ja, vi skal ned og have en bus og tog hernede fra Nørreport station, og så skal vi til Sverige. Fordi endnu en gang skal vi besøge Malmø, som har et stort udvalg af ting også, man kan tage og opleve i sommer. Så lad os se at nå bussen. Så er vi i Malmø, 45 minutter med toget, og det er jo helt fantastisk, man bare kan bruge sit almindelige rejsekort, og så bare tjekke ud her ved døren, og så kan man komme videre. Nu skal vi lige herned, vi skal ned til noget, der hedder Malmø Kunsthal. Vi har været der før, der er altid masser af spændende udstillinger, så lad os lige gå en tur ned og så nyde Malmø her en dejlig sommerdag. Vi skal ind i Malmø Kunsthal og se en ny udstilling af en schweizisk kunstner, der hedder Roman Signer. Og hvad han så er for en, og hvad det er, han kan,
og hvilken type værker han har, det må vi finde ud af. Det er jo altid spændende at besøge dem over, og Mads står klar til at fortælle lidt om det. Så lad os gå ind og se, hvad der er for noget. Mads, så er vi tilbage i Malmø og skal se, hvad I så har at byde på her hen over sommeren. Mm. Og som altid har I jo spændende nye udstillinger her i Malmø Kunsthal. Mm. Kan du lige kort fortælle mig og seerne om den nye udstilling? Hvem er står bag den? Det er en konstnär som heter Roman Signer och som är verksam och bosatt i Schweiz. Mm. Och det är första gången han ställer ut i Sverige och i den här stora skalan. Så att det är en typ av premiär och vi är väldigt glada över att kunna visa hans mycket speciella skulptur här på Konsthallen och i Pildammsparken i sommar. Okej, okay, så det är också det sån utendörs del där är hans verk också. Hans verk undersöker ofta tillstånd som är påkallad av naturens krafter. Så vi beslöt oss att göra en liten utvikning i Pildammsparken där vi visar skulpturer som tematiserar att flyta och att sjunka. Okej, okay. Gott, för när man går runt och kikar på hans verk här så är det liksom om att för exempel på den utställning här är det liksom ett element där går igen. Det är kajaken eller kanon. Är det en grund till det, han har brukt den? Det är definitivt. Dels för att det finns många återkommande skulpturformer. Det är cyklar och kajaker, det är hinkar, det är stövlar. Och det är vardagsobjekt som han har en relation till rent personligen. Mm. Men som också vi som betraktare har relationer till och som vi förstår hur de fungerar, vi förstår hur de förväntas uppträda och så vidare. Och det uppstår ett typ av glapp när de inte uppträder som vi tänker att de gör. Okej. Om konstnären själv, nu ser du själv, han är från Schweiz. Det är ju inte en helt ung konstnär. Mm. Han har varit igång i många år. Vad känd är han i konstnärvärlden? Han är känd. Okej. Han är en konstnär som framförallt många konstnärer känner till och refererar till. Och han har varit med på de flesta stora internationella utställningssammanhangen. Så att det är ingen okänd konstnär alls vi visar. Okej, okay. Gott. Och så, jag tror att det är ju inte nödvändigt att säga det, men vi gör det varje gång alligevel. Och tar man herover så är det ju mycket billigt att komma in i Kunsthallen. Det stämmer, vi är fria. Vi har fri entré. Fortfarande, det är vi väldigt stolta över. Och vi har en fantastisk restaurang som man kan äta lunch i. Och även en väldigt fint verkstadsrum där barn och vuxna kan arbeta. Okej, kan jag prova. Hvordan nu, hvis man sidder, det kunne være en kunstforening på en arbejdsplads, eller det kunne være måske studerende, som godt kunne tænke sig måske en gruppe at komme herover. Kan man arrangere det? Absolut, då kan man kontakta oss via vår hemsida. Okay. Så där står all information. Så på den sida som står nede under här, där går man in och så finner man alla kontakter och ett arrangemang. Så. Mm. Alla tider, jamen ännu en gång är det ju spännande att komma över och som alltid så är det ju inte vad man förväntar. Det är alltid något annat. Så, så det ska kunst kunna göra. Ja, jag tycker det låter som ett väldigt bra betyg. Ja, precis. Där är också en liten biograf där man kan se några av hans tidigare verk. Man ser dokumentationen av hans metoder kan man säga. Och det är verk från han har varit verksam i 40 år. Mm. Så det är över 70 verk som visas där. Men de är ganska snabba så att man klarar av att sitta igenom det. Ja, för man måste säga att en ting går igen i många verk också på de bilder där är. Han kan gott lide med explosion eller bruka kraft, naturens kraft till det stämmer. Han jobbar mycket med hastighet och mycket rörelseenergi till exempel. Okej. Okay. Gott. Tusind tak og en god sommer til jer herovre. Og så vi ses igen næste gang, jeg har noget at byde på. Det skal vi gøre. Man kan ikke sige andet, det er altid spændende at komme på besøg herovre. Det er jo aldrig lige, hvad man regner med, når man er ude til på kunst. Og det er jo det fantastiske, det er, at man kan gå ind, og så man ved ikke lige, hvad man mener om det. Men når man så går rundt og kigger, så har man jo alle sammen en mening om det, man har set på.
Det var Malmø Kunsthal. Så skal vi videre igen. Vi skal herned og have toget. Og ja, det var bare at tjekke ind, som I kan se herovre. Så er der faktisk lige her, som I kender hjemmefra, en tjek ind og tjek ud. Og når man har tjekket ind der, så er det bare ned og tage toget, og så står jeg på, ja, hvor man skal i København, og så bare tjekke ud igen. Så er vi på fint besøg. Vi er på den polske ambassade, som ligger heroppe i Hellerup, lige ud til det dejlige Øresund. Vi skal have lidt forskellige historier i dag. Vi skal blandt andet, og grunden til, at vi er kommet, det er, at European Games står for døren. I sidder nok nogen ude og ved nøjagtigt, hvad jeg snakker om, og ved, hvem der er med osv. Jeg ved intet om det, så jeg vil gå ind og lytte efter, hvad Søren derinde har fortalt om hele European Games, og hvad det er, man kan opleve, og hvad det er for nogle forskellige discipliner, der så er dernede. Og så skal vi da også lige have fat i ambassadøren. Han har været heroppe nu et år, og jeg vil da godt høre om, hvad han synes om København. Nu har vi jo lige for nylig i et andet program hørt om, hvad utrolig livable vi er her i at bo i København. Men lad os da høre engang, hvad han synes om det. God fornøjelse. Disse European Games, de afvikles, hvis man kan sige det sådan, i den danske ånd. Det er vigtigt for Danmark, at vi arbejder bæredygtigt, at vi genbruger de faciliteter, vi har, ikke bygger nyt. Der er selvfølgelig nogle af faciliteterne, kan man sige, sættes lidt i stand, opdateres, sådan de kan bruges til sådan en event. Men der er ingen faciliteter, der bygges kun fordi, at internationale atleter kommer forbi, tingene genbruges. Og det er også derfor, at vi spreder så meget over en region, ikke kun afvikler European Games i en by, nemlig Krakow, men bruger hele Malopolska-regionen, som får glæde og gavn af eventet, samtidig med, at man jo genbruger faciliteter. Og dermed også leve op til nogle af de værdier, som er vigtige for os. Jeg vil også gerne have lov til lige at sige, at vi er meget, meget imponerede over den situation, der er i Polen. Først derfor, hvad er det, 14-15 måneder siden, starter man en kæmpe stor humanitær indsats som naboer til Ukraine og har mange flygtninge, der kommer til byen. Og alligevel vælger man at underskrive en kontrakt med EOC, altså den europæiske olympiske komité, i forhold til at afvikle European Games. Det er vigtigt for os alle sammen, at det bliver gennemført, og der må man sige, der har man fra Pols side løftet enormt flot ved at gennemføre det her event. Så det sætter vi stor pris på, og derfor glæder vi os rigtig, rigtig meget til at komme ned og afvikle European Games i samarbejde. Søren, når man snakker sport og sportsbegivenheder, så kan man så sige, at alle er opmærksom på, hvad der sker med, der er OL, og der er EM og mesterskaber, verdensmesterskaber osv. Nu er vi ude til arrangement her på Polske Ambassade, hvor der så vi snakker om European Games. Kan du lige forklare mig, Søren, hvad er så det for en størrelse? Hvad går du ud på? Ja. European Games kan man sammenligne lidt med et europæisk mesterskab generelt. Så når du har et EM i fodbold, så det her er bare EM i OL. Okay. Så det er kun for de europæiske lande, som stiller op i sådan en multisport event, hvor man bor i en OL-by, atleterne bor i en OL-by, og hvor man konkurrerer i en masse discipliner under hatten af den europæiske olympiske komité. Okay, så det er discipliner, og det er også de atleter, der deltager. Det er nogen, som også gerne vil byde en plads til OL næste år. Ja, der er en sammenhæng imellem det her EM i OL, og så det store olympiske lege, som skal være i Paris i 24. Fordi man under de her European Games, der kan man kvalificere sig til OL, enten direkte, hvis man vinder en konkurrence, sådan er det i nogle af sportsgrene, eller i andre sportsgrene, der får man ranglistepoint til den her verdensrangliste, så man også derigennem kan kvalificere sig til
OL i Paris i 24. Okay. Hvad, nu var der jo lige en kort introduktion her, vi så med dig sådan omkring eventet og sådan noget, og som du så også ligesom også jo fortæller sig, er det måske en nemmere måde at komme til at opleve virkelig store topatleter på en og hvis man ikke lige har økonomi til at tage til OL, og overhovedet kan få billetter til Paris, så er der altså en chance for at se nogle af de virkelig store stjerner på sådan lidt tættere på. Ja, der er billige billetter til Krakow og til Polen generelt, halvanden times flyvetur. Det er billigt at bo i Krakow, og så starter billetsalget ved 5 euro. Til de her events. Og der det skal lige 5 euro, altså det, så er du inde, og så skal du så tilkøbe for at komme ind på stadion? Nej. Det er for at få en sædeplads, men jeg siger starter ved. Ja, selvfølgelig. Så der er selvfølgelig forskellige kategorier, også hvis vi er inde i en finale, kunne jeg forestille mig, at billetterne er dyre. Men det er stadigvæk en helt anden priskategori, end det er at se noget i Paris, hvis man overhovedet kan få adgang til billetterne i Paris. Så her kan du opleve nogle atleter på topniveau. Vi forventer jo for eksempel, at Victor Axelsen og Anders Antonsen kommer måske mod hinanden i finalen, eller en af dem i finalen. Altså, vi stiller op med de allerbedste danske atleter i de idrætter, vi skal ned og konkurrere i. Det er boksning, det er taekwondo, det er badminton, det er kajak, sprint osv. Så der er en masse god sport at opleve dernede, så tag endelig ned og kombinere sporten med den her fantastiske kulturoplevelse, der er i Krakow. Ja, det kan man godt forestille sig, så måske, måske tage lidt videre rundt i Polen bagefter. Jeg skal lige, fordi du nævnte også derinde i introduktionen der, at der var nogle sådan andre sportsgrene, end dem er sådan det klassiske, som man kender. Hvad er så det for nogle? Jamen, der er jo beach handball, som ikke alle kender i Danmark, hvor man spiller på sand, og man spiller 4-4. Det er en enormt seværdig disciplin, hvor man får ekstra point for at lave spektakulære scoringer. Altså hvad skal man sige, man kender jo beach volley, den type. Ja. Men det er god stemning, det er flotte atletiske præstationer, og så er Danmark bare drønhamrende gode til beach handball. Er vi er dobbelt europæisk mestre, har vundet medaljer til både EM og VM gennem mange år. Så er det techball, der er fodtennis på et bordtennisbord, kan man vel bedst sige. Der stiller vi også op. Vi har paddle, som stormer frem i Danmark. Det stiller vi også. Så nogle af de discipliner er nye på det olympiske program her i den europæiske udgave, og det kunne også være interessant at se det. Ja, selvfølgelig. Ja, så nævnte du så lidt pudsigt, kan vi sige, for os heroppe, at der så også er skihop dernede med kunstgræs. Ja. Men selvfølgelig sidder der jo, vi er jo, Europa er jo favner og vidt, og der er selvfølgelig lande, hvor det virkelig er på noget af deres topniveau, ikke? Ja, så det er fint. Ja. Hvornår er det, der er, og hvor længe er det, der er? Der er en åbningsceremoni her den 21. juni, så det er egentlig meget snart. Det her beach handball starter en dags tid før, så der er nogle af sportsgrenene, der starter lidt før åbningsceremonien. Men åbningsceremonien er 21. juni, og det slutter den 2. juli. Og badmintonfinalen er den 2. juli. Okay, der kunne jeg godt forestille mig, at hvis man ligesom tænker, det er det, vi skal. Så skal man nok lige få grid i skoene for at bestille nogle billetter, ikke? Billetter. Hvis ikke der er allerede udsat. Ja, billetterne er til salg, så det er ind at søge under European Games og finde den officielle billetportal. Okay. Så hjemmesiden, der står nede under dig her, der går man simpelthen ind, og så går man på jagt efter det, man er interesseret i. Præcis. Okay. Super. Jamen, alle tiders fantastisk. Altså, man kan sige, at jeg havde ikke hørt om det. Jeg er jo ikke den store sportsjournalist, men det lyder jo sådan lidt mere sådan håndterbar, end at gå ind i et kæmpestort OL, som det jo godt kan være det. Det bliver også en stor oplevelse. Ja, det er så. Men det gør European Games altså også. Ja, ellers må man tage det nu, og så tage den lidt stort. Ja. Og hvordan er de danske chancer dernede? Det snakker vi alt sammen i. Jeg tror, vi får medalje i badminton, vi får i kajak. Nå ja. Vi har gode chancer i taekwondo, i mountainbike, i triathlon også. Så der er et hav af danske discipliner. Beach handball,
hav og danske discipliner, hvor vi kommer til at klare os godt. Ja. Om vi lige kommer op på medalje, ja, på skammen, det, jeg vil sige, det er der garanti for i nogle af de første, jeg nævnte. Næsten. Ja. Man ved aldrig med elitesport, men der har vi en rigtig, rigtig god chance. Men altså, er garanteret god underholdning. Altså, det er jo top atleter, som vi siger, uden at se, hvor de så kommer fra. Stensikkert. Jamen, pøj pøj til danskerne, vi hæpper for jer. Tak. Mr. Ambassador, thank you for having us here in this wonderful location. Thank you for having me. So, first of all, you know, when you're talking to foreigners here in Denmark, it's always, you know, you're curious to hear about your experience in Copenhagen, because we are, everybody in the world telling us that it's very livable to be in Copenhagen, and we are all so nice and so, but well, what is your own experience? How has it been, you know, moving to Copenhagen? Well, it's livable. I have to agree with that. I arrived Madge last year, presented the credentials to Her Majesty in May 2022. So I cannot say I'm the most experienced diplomat in Denmark on the Danish soil, but 1 year is enough to say it. It's a perfect post, perfect place to live in. Copenhagen itself is a vibrant, very, very friendly city to all of us. I suppose not only to us diplomats, but the Polish community is pretty strong here as well. There is quite a few expats working in different fields, life science, physics as well, culturally speaking. So I would say it's friendly to open for number of reasons. And you're not the only Polish guy here, because in Copenhagen there's really a lot of Polish workers around. When you go around every if it's handcraft and so, there's a lot of Polish workers up here. Yeah, there is quite a few as well. Although I must say, lately we have observed a tendency that is more and more going back. Okay, now okay, yeah. So it's becoming more and more attractive to work in Poland. Yeah. You invite us to hear about European Games, who's going to be in Poland, in Krakow, here in about a month's time. So, if you're, you know, thinking about going on a holiday, taking a holiday in Europe, if your family wants to see some sport events and combine that with taking a holiday, what do you think about, where should you go? Is Krakow a good place to start? I couldn't say it better. It's just a perfect spot. I'm confident about it. I'm from Warsaw, by the way. Okay. I think I will be objective on that. Yeah. Krakow is a historical capital of Poland. So plenty of, it's a UNESCO site city, the old town itself. Mm. Quite a number of beautiful towns around with good food, good vibrant cultural life, and the European Games taking place as well. But this is not only the only reason to go. No, exactly. If you don't like sport, then anyway, it's a good place to go. Especially a lot of our viewers is, you know, senior citizens that have the time and you know about the culture around in Europe and you know, think, okay, is Poland a place to go, or should we prefer like Spain and France and so? But that's a lot. Poland is very close to Denmark. Mm-hmm. So I wouldn't like to compete or compare Poland to France or Spain for a good reason. Yeah. But it's 1 hour flight to Gdańsk, 1 hour and 20 minutes to Krakow. Quite few connections from Billund, from Copenhagen as well. This is one thing. The second thing I believe is it's still undiscovered. So talking about number of tourist destinations in Europe, you tend to believe, rightly or not, that you already know the place. Mm-hmm. But what you can surely know and expect is that this is going to be crowded. Yeah.
it is not the case at that scale, at least with Poland. Yeah. We are not spoiled with tourists yet, although there is millions and millions of tourists coming. Yeah, yeah. But I would look at this from this angle, like to see this a little bit like an adventure of a perfect quality, very good standard, decent prices still, although not very cheap. But good quality. The ratio is just perfect, I suppose. And again, this atmosphere you have to go and see. I'm sure that you will like it, like many Danes already did. You have to go down and see for yourself because experience yourself. Yeah, exactly. It's a big country. It's a very big country. So there's a lot of different things you can see. Oh yes. So what I have to say is going to Krakow, you have to have a few days for seeing Krakow itself and the surroundings. Yeah. But you're not going to experience Poland in a weekend trip. This is not going to be the case. So we have to come back. You will have to come back. And you will. Once you come, you will come back. It's so close again. Okay. Culturally and geographically, all is there. Thank you for your time. Thank you for your time, too. Thank you for inviting me. Det må man sige, det var en begivenhedsrig eftermiddag heroppe. Endelig er solen jo kommet frem, det er dejligt. Og så høre om de der fantastiske steder, der er, som ja, I jo også har været med til at høre om, så er der jo utrolig mange spændende steder i Polen. Det er jo selvfølgelig også et stort land, og jeg tror langt de fleste har måske bestygt Gdansk eller Stettin, men der er jo så meget, meget mere. Ja, her er i hvert fald bare alene op for Krakow. Masser af muligheder. Så budskabet er givet videre i hvert fald. Vi er taget ud forbi Nordhavn. Vi er faktisk helt ude på Jentkajen, som er det sted, hvor at de store krydstogtskib ligger til nu. Før tiden var det inde på lange linje, men som I kan se bagved mig, er skibene efterhånden så store, at det er jo meget svært at have liggende mere end et i hvert fald. Og der er jo ikke bare det her. Vi skal faktisk en tur her, inden vi følger med her. Så er vi inviteret op og se det helt nye skib fra MSC Line, som når man ser på det, ligner alle andre krydstogtskibe. Det er stort. Der er 6.000 passagerer. Men det, der gør det unikt, det er, at det drives af naturgas. Så det skulle være miljøvenligt på alle ledere kanter, og det har de så lovet at fortælle lidt mere om. Så nu går vi op og ser, om det virkelig er rigtigt, at man kan have sådan en stort fartøj sejlende rundt på en miljørigtig måde, så det skulle være klimaneutralt i den sidste ende. Der er også flere ombord, som vi skal lige snakke med omkring, hvad betydning det har for København, at vi har de her mange gæster. Da vi kom her i morgen, var der lige 3-4.000 mennesker, der gik et ene skib. Og når det her er i drift nu her, så vil der også være 5-6.000 mennesker, der kommer ind til København og skal herfra ind og nyde København i en dag, og så afsted igen om aftenen. Så lad os gå op og se, hvad der er, at man så kan opleve på de her store, store skibe i dag. Claus, når man ser det her, så tænker man måske, at vi er i Karibien. Vi står et eller andet sted på en eller anden lille destination langt, langt, langt væk fra Europa. Men vi ligger faktisk på det her fantastiske skib midt i København, og hvis folk ikke det tror, så kan vi da lige prøve at dreje rundt en gang her. Så kan man hurtigt få landkending af, hvor vi er henne af. Er vi måske et par kilometer fra Rådhuspladsen. Ja. Og det er jo helt fantastisk, at vi har et land og en by med de muligheder. Det der med krydstogt er jo ligesom om, at det er på en måde lidt eksploderet, altså flere og flere og flere tilbyder krydstogt på København. Hvordan kan det være, at København er blevet sådan et sted, man gerne vil til, i stedet for Venedig og alle de der steder dernede? Altså, det handler om flere ting. Det handler om, at vi ligger et strategisk godt sted, så man i krydstogtbranchen kan lave det, der hedder turnarounds. Altså, det betyder, at der er gæster, der kommer, primært amerikanske gæster, som kommer flyvende ind, meget nemt og effektivt kan komme herud på Oceankaj ude ved Nordhavnen, hvor vi står. Enten med bus, taxa eller endda også med metro og bus. Det er ret nemt at komme herud. Og så altså tage ud på krydstogt herfra og tage ud i Østersøen eller tage op langs Norge. Og derfor, hvad kan man sige, er København et vigtigt og knudepunkt i det her.
Og det er klart, at byen har jo en helt naturlig interesse i, at der er mange af de her turnarounds, fordi det er jo dem, der bliver her, altså måske en nat ekstra, okay, eller et par dage ekstra, fordi man så kobler det sammen med krydstogtet. Okay, så det er det der klassiske med, at man kommer til en destination, så ligger skibet til om det er allerede natten og morgenen, så kan man så gå i land, og så kan man så besøge den pågældende by, og så afsted igen om aftenen, og så sejler skibet videre til en anden destination. Ja, ja. Så hvad, har man noget, altså ved man noget om, hvor mange der kommer, og altså, har man nogen idé om, hvor mange der egentlig om det går sådan, flere, eller hvordan det er blevet? Altså, sådan som det går lige i øjeblikket, det er, at København desværre har oplevet et fald i antallet af krydstogtgæster. Og det har vi, fordi at mange af de krydstogter, som gik ud fra København, de tog rundt i Østersøen og til St. Petersborg og tilbage igen. Okay. Og St. Petersborg er jo i sagens natur lukket land lige i øjeblikket. Præcis. Så noget af det, som vi bruger rigtig mange kræfter på lige i øjeblikket, både i Cruise Copenhagen og i Wonderful Copenhagen og i Cruise Baltic, det er jo at gøre opmærksom på, at der er rigtig mange andre ting at se i vores region. Altså København, som vi står midt i nu, der ligger super gode attraktioner, også relativt tæt på byen. Mm. Jeg selv opdagede en af dem for nylig, Frederiksborg Slot oppe ved Hillerød, altså, som jeg ikke havde været på, siden jeg var barn, og lige pludselig oplevede, hold da op, det er jo et helt fantastisk sted, hvor man virkelig oplever historier og ting, der er godt formidlet. Mm. Du kan tage til byer som Visby på Gotland, som er super interessant, og med denne her bymur hele vejen rundt. Du kan tage til Tallinn, hvor du kan se rigtig mange af de ting, som du sådan set også kunne se i Rusland. Mm. Så det er det, vi arbejder på at få især amerikanernes øjne op for. Men når det er sagt, så er vi faktisk på landsplan, at vi er ved at være tilbage i sådan det, vi kalder 2019-gænge, altså før corona, hvor især havne som Rønne på Bornholm eller Skagen oppe i Nordjylland oplever en markant stigning, Aarhus i øvrigt også. Okay. Men det er klart, at fra Københavns side, der er vi selvfølgelig interesseret i, at der kommer så mange som muligt til København, og at de bliver her, og de har lyst til både at bruge penge på hoteller, på restauranter, på oplevelser, på at købe nogle ting. Men i lige så høj grad, og det er måske noget af det nye, der er ved at ske, vi er jo i lige så høj grad optaget af, at de sådan set også får noget med sig hjem mentalt. Altså, okay. Fordi vi er, ikke bare i Danmark, men vi er i vores del af verden, nogle af dem, der løber allerstærkest, når det handler om grøn omstilling, bæredygtighed osv. Altså man behøver bare kigge på de københavnske cykler, som jeg har haft meget med at gøre tidligere, til at vide, at vi har været gode til at finde på nogle andre måder at gøre det på. Udbygning af vores metro er et andet godt eksempel, ikke? Altså, hvor vi har gjort noget, der er meget miljømæssigt venligt. Og det vil vi gerne have, at vores gæster i byen sådan set tager med sig hjem. Ja. Og måske stiller krav, når de kommer hjem til deres lokale politikere. Hvorfor har vi ikke også? Hvorfor har vi ikke også sådan noget? Ikke? Hvorfor har vi ikke nogle cykelstier? Hvorfor har vi ikke en smart, moderne metro? Hvorfor har vi ikke børnehaver og nogle af de der ting, som vi er meget kendte for i Danmark? Nu kan man så sige elefant in the room. Man snakker altid om krydstogt og de der skib, der bare ligger nede i gamle dage langs lang linje og brugle løs med sort røg ud af skorstenen. Ja. Og de brændte jo diesel af, fordi af en flok folk med mange penge kunne rejse rundt og se verden. Det her skib er jo lidt unikt på den front. Altså, og jeg ved ikke, om du ved jo garanteret meget mere, end jeg gør. Det er bare, at jeg tænker, som der stod i pressemeddelelsen, at det er på naturgas osv. Er det vejen frem? Er det sådan, man kommer til at omstille det? Det er en af vejene frem. Altså man kan sige, den allerstørste udfordring, vi har i København lige nu, det er, at vi stadigvæk ikke har vores landstrømsanlæg. Landstrømsanlæggene gør jo, at meget for enkelt sagt, at skibene kan sætte en forlængerledning og en stikkontakt i, og så kan de slukke for motoren, så der ikke kommer nogen emissioner, udstødninger ud. Langt om længe kommer den jo nu i en noget udbygget udgave i 25 og fuldt udbygget i 2028. Okay. Så vi skal lige have et par års tålmodighed mere for det. Men når det er sagt, så er et skib som MSC Eurybia, som vi står på, som jo skal navngives i aften af, og det vil sige, at de ældre ser og vide, hvem er Sophia Loren. Sophia Loren, mine unge medarbejdere inde i Cruise Copenhagen, de var sådan, Sophia, hvad? Yep. Jeg var sådan, okay, prøv at gå ind og google, for det var stort. Det var sådan Europas Marilyn Monroe, og jeg selv sådan en det er meget sjældent, jeg bliver starstruck, men jeg er en lille smule starstruck over at skulle sidde i samme rum med hende. Du er klar til aften. Ja, men jeg tror, jeg er nogenlunde ordentligt opdraget, så jeg tror, jeg forholder mig i ro og venlig og løs med at kigge på.
Hun er jo en ældre dame i dag. Men det, som er interessant med Eurybia her, det er jo, at den er på LNG. Jeg har lige været rundt på en tur nede i maskinrummet, og det var sindssygt interessant at se. Altså, både det der med, hvordan de driver frem med biofuels i dag, hvordan de har, at de tapper saltvand 2,7 millioner liter om dagen, som de renser for salt, og i en grad, så det rent faktisk kan drikkes. Okay. Og det er det, der bliver brugt i alt vandforbrug her, som så samtidig bliver renset efterfølgende og udledt igen. Så det er bare trænere næste. Det er fuldstændig en cirkulær økonomi. Og alle de der teknologier, der er på sådan et skib her, nemlig for at sikre, at vi passer godt på havet. Blandt andet også, at det vand, der bliver fyldt i hvad hedder sådan nogle, de der ballasttanke, ballasttankene, hvis det er fyldt på over i USA, at det så bliver renset ordentligt for diverse bakterier og plankton osv., så du ikke ødelægger havmiljøet osv. Se på, hvordan hele deres affaldshåndtering er. Mm. Altså, hvordan alt glas bliver sorteret og knust, hvordan alt pap bliver presset sammen, hvordan alle dåser bliver presset sammen, og hvordan de har samarbejdspartnere. Der ruster jo et meget København, for I er virkelig gode til affaldshåndtering. Ikke? Så de tager imod, når de ligger til, og så går det så videre i systemet. Og der er udfordringen i denne her branche, er, at langt de fleste, især de nordeuropæiske lande, er gode til det. Mm. Men hvis du tager til Karibien, så kniver det lidt, for at være helt ærlig. Ikke? Ja. Og der er de så også gode, fordi når de så cruiser i Karibien, så sørger de for at blive ved med at have det ombord. Nå, okay. Og så sørger for, at de kan komme af med det. Altså, afleveret sted, hvor det er. Ja, de skal have, altså MSC, som det her rederi har, ligesom de mange andre de store rederier, taget de seneste år nogle meget store beslutninger om grøn omstilling. Men når du spørger, om LNG er løsningen, så tror jeg, jeg vil svare, at det er en del af løsningen. Okay. Fordi der er også nogle emissioner fra LNG. Ja, okay. Men ligesom vi jo kæmper med luftfarten, så kan man sige, jeg ved, at der skal gøres noget, men vi ved bare ikke nødvendigvis, hvad det er, vi skal gøre. Vel? Okay. Altså, så myten omkring, at det kun er meget rige mennesker, der tager på krydstogt, den kan man godt få afkræftet, når man er ombord. Altså, det er en meget, meget, meget divers gruppe, som er. Der var en, der beskrev det meget rigtigt for mig, og sagde, at du kan i virkeligheden betragte et krydstogtskib som et stort hotel, hvor der er 2-stjernet, 3-stjernet, 4-stjernet og 5-stjernet. Ja. Ja. Altså, det er sådan set, det hele er under samtale. Lige om bag ved os, der ligger Yacht Club, som det hedder. Der har ikke engang jeg adgang. Så nej, spøg til side. Ja. Men altså, jeg har faktisk været inde og kigge det, som det kan sige, er første klasse ombord. Men der er vel kun et skib tilbage, der har sådan decideret, det er vel Queen Elizabeth, Queen Elizabeth. Yeah. Den anden har stadig det der med opdelt i dæk. Nej, det har de også her. I princippet, det er ikke dæk, det er lidt opdelt. Jeg har været på et par andre krydstogtskibe, og det kan som dansker godt være lidt svært. Ja. Men dybest set er det jo ikke anderledes, end hvis du er med et DSB-tog, så skal du også have en særlig billet, hvis du går ind for første. Har også første klasse. Lige ved siden, eller business class, ikke? Men der er der et eller andet, at folk ligger og tager solbad her i starten af juni i København, hvor vi jo også mærker den klimakrise, som er i fuld gang. Fordi jeg tror, dem af os, som er lidt ældre, kan jo godt mærke, at der er sket noget med klimaet, og det har jo ikke regnet i månedsvis nu. Præcis, ikke? Og der er nogen, der taler om, at vi begynder at få flere og flere gæster, ikke bare fra Amerika, fordi de skal flyve herovre, men at vi begynder at få flere europæiske gæster. Ja. Vi kan se, at der er en stigning i de tyske gæster, og jeg tror, at vi kommer ind i en periode, hvor vi også vil opleve italienere, franskmænd, spanier, portugisere, som måske endda synes, det er for varmt dernede om sommeren. Og så er det jo faktisk rart at komme heroppe. Ikke? Så det bliver ligesom man så i gamle dage, eller ikke gamle dage, før tiden var det altid nede for, man sejlede rundt i Middelhavet på krydstogter. Det kommer til at foregå heroppe. Det er jo også, kan man sige, nu bor vi her, og vi synes måske ikke, at vi eksotisk er der til Bornholm eller noget. Men hvis du kommer andet sted fra i verden, er det jo interessant og spændende. Også at møde, og ligesom det her rute jo kommer til at sejle op langs den norske kyst og ind i fjellene, og ligge inde i en lille fjord, hvor der er turist rører fjellet, og så er det bare lige ned. Ikke? Det er jo helt men det er til gengæld en helt anden udfordring, fordi der er nogle af nordmændene, som er vældig trætte af det der. Okay. Jeg har sjovt nok oplevet, at der er flere og flere også i min egen omgangskreds, som i øvrigt skal ombord på denne her, eller på hende her. Ja. Der er jo tonsvis af ting at se. I Østersøregionen, som altså jeg var selv i Tallinn for nylig, jeg havde aldrig været der før,
tænkte, hold da op, det var et fantastisk sted. Ja. Visby, hvor jeg havde været før på Gotland. Jeg tænkte, hold da op, det er et særligt stykke Norden, der ligger her. Ikke? Ja. Altså, og sådan tror jeg, at der er mange steder. Det er i virkeligheden lidt ligesom under corona, hvor vi lærte at holde ferie hos os selv. Og nu skal vi lære, at man sådan set bare kan tage metroen ud til Oceankaj, hoppe på linje 25, og så er du lige hernede. Ja. Så, Hvad en sidste lille snak omkring, der er så de her mange mennesker, der sidder altså nogen og siger, nej, så kommer der jo lige pludselig 3.000 eller 4.000, eller som her 6.000 mennesker, og de fleste af dem står sig af her, fordi jeg har en dag, og så vælter de ind i København og oversvømmer København. Altså nu er København stadig en stor by, der er vel ikke noget problem at tage imod gæster, der er i døgn eller 10 timer, og så tager de videre igen. Ikke? Altså, vi gør i Wonderful Copenhagen rigtig meget ud af at sprede turisterne. Altså gør rigtig meget opmærksom på, at der er masser af andre ting at se andre steder end Amalienborg. End Amalienborg og Nyhavn. Ja, og den lille havfru. Og det sjove ved det hele er, at der er rigtig mange gæster, som sådan set efterspørger den slags oplevelser. Enten fordi de har været her før, og det hører jo med til historien, at selvom krydstogtgæster kun er her måske en halv dag eller tre kvart dag, så 6 ud af 10 krydstogtgæster vender tilbage til en af de destinationer, som de har besøgt på en krydstogt. Okay. Så man kan i virkeligheden kan man lidt betragte det som, fordi som I kan se, er masser af ting at opleve ombord. Ja. Men man kan lidt opleve, eller man kan lidt opfatte, det er som en slags smagsprøve, man får. Tastingmenu. Ja, en tastingmenu, og så tænker man, der var skønt i København. Ja, søde rare mennesker, du var lejende, du var lånet cykel på alle hoteller, og så kom rundt og se byen. Ikke? Ja. Krydstogtselskaberne oplever en stigning i dem, der hedder individuals, altså det er gæster, som ikke nødvendigvis tager på de ture, som krydstogtselskabet laver. Ja. Og det vil sige, vi gør jo meget ud af at informere sammen med Københavns Havn, informere om, hvordan tager du den kollektive trafik? Hvad giver Copenhagen-kartet der adgang til, at du bare nemt og effektivt kan komme rundt med metro og tog osv.? Hvor lang tid tager det dig at komme til de forskellige steder? For det er klart, at du tog på egen hånd, så skal du, ligesom med flyveren, du skal være tilbage, når den sejler, fordi der er ikke nogen kære mor i forhold til det. Ikke? Jeg tror, man skal passe på med at sige, at det er krydstogtgæsterne, som skaber meget pres nogle steder. Fordi ret beset er det en rigtig lille del af den samlede turisme. Altså jeg tror, det er omkring 2% af den globale turisme er krydstogtturisme. Ja. Men det er klart, den er jo meget synlig ved sin størrelse. Altså når sådan en madame som hende her kommer sejlende ind i København, så tager hun jo godt plads op. Ikke? Men jeg har det lidt sådan, jeg kan selv godt lide at rejse, jeg kan selv godt lide at være gæst fremmede steder og opleve andre kulturer. Og hvis man kan det, så skal man jo sådan set også være åben for at andre at tage imod. Ja. Og jeg tror, at de fleste af os, som har rejst, kender jo godt den der glæde, hvis en lokal lige pludselig deler en oplevelse med en. Ej, jeg skal ikke gå ind på den restaurant, men i stedet for at skal til bussen og der. Det er godt. Ja. Altså, eller det der museum, som ikke er måske det mest kendte, det er altså virkelig interessant. Ja. Og på den måde skal vi måske også vende os til at blive bedre til. Ja. Jeg plejer at sige, når man har udenlandske gæster, så plejer jeg altid at sige, I skal forstå, at danskerne er meget generte folk, og vi er bondefolk, der kigger ned i jorden osv. Men i virkeligheden, jeg plejer at sige til udenlandske gæster, at sige, I skal bare spørge. Yeah. For det første kan de fleste engelsk, og vi er egentlig søde og venlige mennesker. Men vi skal være lige så hjælpsomme, som andre er ude i verden for os. Når vi kommer og rejser ud som danskere, lige så hjælpsomme og venlige skal vi jo være over for dem. Og jeg tror godt, at de fleste københavnere ved, at det er måske ikke, Nyhavn, man skal sætte sig ned i. Fordi der er virkelig mange mennesker og også virkelig mange turister. Skal vi ikke nøjes med at gå på Amalienborg 16. april, når hendes majestæt har fødselsdag? og så overlade det til turisterne og gæsterne de andre dage? Jeg synes også, man mærker lidt, når man så snakker med folk. For eksempel over Torvehallen, hvor der så møder folk, der bare lige inde et sted og sidder og får et glas vin eller andet. Og de så spørger, hey, er jeg her fra byen? Ja, det er vi. Og så spørger de om, hvad vi skulle have noget mad, hvor kan du gå ind? Og så bliver de sådan glade for mig at fortælle dem, prøv lige at gå derovre. Ja, ja. Fordi så får de de oplevelser, der ikke har været. Når de kommer hjem og fortæller folk, så er det jo sådan noget med, ej, vi var lige nede, og det var så spændende og så hyggeligt. Og jeg tror måske også danskere med, men du har helt ret i, at når det kommer, så bliver det ligesom, vi skal ikke lige blande os i, de er sig selv. Nej. Når folk spørger, så er vi jo gode. Vi er også forholdsvis gode til engelsk i Danmark. Ja, ja. I Aarhus har de et meget, meget fint program, der hedder Rethinkers. Og Rethinkers er 2.000 frivillige,
som stiller op til alt, hvad byen engagerer sig i. Det kan være badmintonturneringer, det kan være Aarhus Festuge, men også når der kommer krydstogtskibe. Mm. Mm. Og jeg mødte nogle af de der, det var bare sådan, altså du ved, mormoren, man altid havde drømt om. Ja, okay. Helt vildt søde damer, som, og de fortalte jo, de havde jo sådan nogle super gode samtaler med gæsterne omkring folkepension i Danmark, omkring uddannelsessystem, omkring, altså alle de der spørgsmål, man altid er lidt nysgerrig på, ikke? Altså, alt det der, og, står i turistbrosyren, man behøver på den. Og sådan noget kunne jeg godt tænke mig, at vi også fik lidt mere af i København. Ja. Og når det er sagt, og det ved jeg også for de to damer, vi talte med, det er jo en super god investering for byen at gøre, fordi du sådan set jo også skaber et socialt fællesskab. Ja. De har jo lavet rejseklubber og læseklubber og biografklubber og strikkeklubber og madklubber og alt muligt. Og jeg er sikker på, i forhold til ensomhed og netværk, der tror jeg sådan noget er, så altså er, de 2 millioner kroner Aarhus Kommune bruger på det, det de er godt givet ud. De er godt givet ud, ja, det kommer hurtigt tilbage. Ja, fordi man kan sige, at det drejer sig om, det er jo det der med, at det er jo, hvad skal vi sige, en ting er, at vi har en dejlig by, og mange turister kommer også til den og synes, det er wonderful Copenhagen. Ja. Og danskere synes jo faktisk også, når man sådan, fordi der er jo tit nede ved Nørreport, så spørger de undskyld, hvor er bussen der og derhen. Ja. Og så forklarer man lige der og der, men hvis vi nu tager, så kan I tage den, den kører den anden vej. Og så bliver de jo... De bliver så glade. Ja, ja. Præcis. Det er det, vi selv skal ud. Nå, du er en travl mand. Det er nemlig, for jeg skal ned og... Inden skibet sejler. Det er inden skibet sejler. Nej, ikke. Det sejler først i morgen, og der skal... vi kan kun sige, at det er perfekt, som det er her. Kan det ikke være bedre? Det er godt. Tak for det. Vi ses. Det var, hvad jeg havde at byde på i dag. Det var fantastisk at bo i en by som København. Og kunne stå her på agterdækket af det her fantastiske skib, og så kigge. Og så går der endnu et krydstogtskib på vej ud, fyldt med turister, der har været rundt i København, oplever dejlige by og skal videre. Og når man sådan snakker med dem rundt omkring, så er de jo bare meget imponeret også, københavnere. Vi er for det første rare at snakke med, for det andet så har vi altid meget gode idéer til, hvor de skal opleve, hvad de skal ud og prøve, og hvad andre steder at gå rundt, end lige hvad der står i guiden. Og så har vi et fantastisk godt engelsk forråd. Vi er gode til at snakke engelsk alle sammen. Så det er faktisk et rimelig godt sted at tage op på ferie, hvis man vil opleve især Skandinavien her. Og så når man står sådan en aften her i juni måned, det er faktisk næsten havblik, og det kan se det ud, det er Middelgrundsfortet. Vi har, jeg tror, det er en af skotterne inden for Nyhavn, der ligger der, lige ved siden af Middelgrundsfortet på vej. Også med glade mennesker ud på en aftentur her på Øresund. Ja, og der er krydstogtskib ude bagved også. Det er det fantastiske sted, vi bor, og vi skal virkelig værdsætte det. Der er andet end svært at få parkering og folk, der råber og skriger og alt muligt andet. Vores by er så meget mere. Den er også det her. Og det skal vi huske, og vi skal også bruge det, og vi skal selv til at opleve det. Og det kan man altså her midt fra byen af. Tage ud og opleve nærområderne, for eksempel krydstogt, eller tage toget rundt, eller tage jeres bil, bare komme ud og så se alt, der foregår lige omkring os. Altså vi har Middelgrundsfortet, som jo i dag er ungdomsøen. Ude i baggrunden har vi Flakfortet, som jo er sådan blevet lidt en campingø for folk, der har både, hvor du kan tage over, og så kan du ligge til derovre og ligge og hygge dig og grille og møde andre, både svenskere og andre danskere. Og så har du ellers ned igennem, har vi jo vindmøllerne der, dovne, der er ikke så meget vind i dag. Det er jo en helt fantastisk aften midt i København. Så anyway, i hvert fald så vil jeg sige, at vi har så mange oplevelser lige uden for døren og ved at bo i byen, så tag ud og oplev jeres by og naboområder. Tak, vi ses næste uge.